Jamen, velkommen til Mätzke's World. Nu skal vi lige have en gang Inferno med Deathmatch. Så skal jeg lige prøve at se, hvad det kan blive til. Så jeg kan nakke nogen. Det håber jeg. Velkommen til Mätzke's World. Kanalen med CS:GO og anden sjov underholdning. Så nu skal vi lige selvfølgelig vælge, at der bliver til en CT'er her. Og de er allerede godt i gang her. Ej, og så døde jeg alligevel. Men vi skal lige have noget ordentligt her. Yes, så fik jeg den første. Og en mere. Så må vi lige se, hvad det kan blive til. Kan vi lige gemme os herop? Måske. Eller skal vi lige ud og få nogen? Ej, så fik jeg lige. Ui. Ja. Må vi lige se, om vi kan få gang i noget her. Åh, der var sgu lige ikke så godt. Ja, ja, så fik jeg lige ordnet en der. Og en mere. Sådan der. Jeg vil ikke sige, at jeg kører med klatten, men det går der fremad. Ej, så var han lige deroppe oppe i trappen. Kan da ikke være bekendt. Ej. Kan vi lige få en her? Jeg havde håbet på, at der var nogen, der var med mig. Ej! Jeg skal lige have styr på det her. Sådan der. Så han gemte sig deroppe igen. Sådan en lille... Ja, det må man ikke sige, men ja, det var han. Det var ikke mig, der fik ham, men... Hehe, lige i hovedet, men det var ikke mig. Hey. Må vi lige se, om vi ikke lige kan få... Prøv at gå den rigtige vej, så kan det være, det hjælper. Hey. Så vinder de sgu nok lige så hurtigt, som vi startede. Sådan der. Nå, det var jo. Men tak for, at I så med, og på gensyn.